noget med Pelles psyke, der gør, at han ikke kan gå særlig hurtigt frem. Det kommer an på, hvor meget han har lavet af det der onsdagbein. Okay. Bo, du har derimod stemt på, at det er Pelle, som at der er den første i mål. Præcis. Ved du også noget om slackline og fejlmål? Ikke den forstand, vi mener bare, at han virker som om, han er i rigtig god form, og at han virker let. Og til trods for, at han ikke har været op og gå i noget højere end 18 meter, så mener vi stadigvæk, at han ser ud til at være i en rigtig god form til at kunne gøre det her. Okay. Bo, I er jo altså kun 2, der har stemt for Pelle. Det betyder jo, du vil kunne gå fra med 50.000 kroner. Hvordan er du kommet med? Fint. Pelle? Ja? Du er den anden, der har stemt på, at det er Pelle, men så læg den bare. Så læg den bare. Hvad ser mødergruppen til at kickstarte det hele weekenden med 50.000 kroner? Altså, det ville være helt kanon, hvis det kunne komme så vidt. Nu var vi jo blandt de 4 sidste i den sidste runde, så det er jo sørgeligt, og så bare lige pludselig så falder det hele til jorden. Så lad os nu satse på, at vi er en af de 2. Men hvis vi skal tro på flertallet, så har du kvaret dig, og så... Stemte de også bare på lige? Jeg kan også vende frygteligt tilbage sammen med mine veninder. Ja, okay. Nu gælder det om at tage en dyb indånding, og lad os så se, hvordan aftens sidste og meget, meget afgørende duel, den falder ud. Det er tid til at sætte højdeprøven i gang. Men det var ham der, du havde stemt på, eller hvad? Ja. 1. Værsgo. Og vi har stemt på ham der. Han ser forhåbentlig ikke dybt og falde. Der er 50 meter ned, men de herrer skal se lige frem. Vi er i gang med duellen. Og det er Mikkel, der kommer klart bedst fra start. Prøv lige at se ham. Han er jo nærmest en halv banelængde foran Pelle. Jeg tænker, at jeg bare må køre mit eget løb og så håbe på, at han var langt for hårdt ud og brugt mange kræfter i starten. Jeg er vant til at færdes i højde. Jeg ved, hvordan jeg bedst muligt skal komme igennem det her, uden at bruge alt for mange kræfter på det. Og se, Pelle er først på vej over på sin første fjerdedel nu, og det er altså en ret stor opvisning i øjeblikket af Mikkel, som måske også er mest på hjemmebane, er jo vant til at agere i de her højder. Men begynder måske også at se en lille smule mærket ud, har brugt armene rigtig meget. Det har Pelle også, men kun til at holde balancen. Det kan blive en forskel senere, men se det en fyring, Mikkel har Nej, mange gange. Han er kun halvvejs. Er der kræfter tilbage til de sidste 2 ture? 4 gange, tror jeg. Jeg kan også godt mærke, at det er sødt, men begynder at pippe det frem, og jeg er slet ikke vant til at gå så mange ture hurtigt efter hinanden. Jeg synes, Pelle gør det rigtige ved at holde sit fokus, bare kigge fremad. Og er der problemer her hos Mikkel? Det tror jeg, der er. Måtte korrigere en enkelt gang, men kommer altså stadigvæk i fin stil over. Jeg ligesom kommer tilbage efter anden gang, der kan jeg godt mærke, at der begynder armene altså lige så stille at sætte ind, og jeg kan godt mærke, puha, det kan godt være, at den bliver hårdere, end jeg lige havde regnet med. Omvendt så må motivationen for at få sejren være stor nok til, at Mikkel kan køre den. Hvorfor sætter han sig på det lort? Pelle har hentet ind på ham, men han skal altså også op på sin sidste tur. Og nu bliver det måske en smule mere tæt. Har Mikkel fundet rytmen igen? Pelle er kommet op. Jeg synes, det ser en smule shaky ud. Og prøv lige at se her i sammenligningen. Nu har vi altså en ægte duel. Hvad der lignede en klar sejr til Mikkel i starten, har udviklet sig til en knivskarp konkurrence. Og det ser ud til, at Pelle kommer op og overhaler. Det gør det. Nu skal du holde fokus. Nu skal du holde blikket lige ud. Lad være at kigge ned. Armen er fuldstændig syret til. Og Mikkel er helt færdig. Det bliver Pelle. Fremragende kommer ud igen. Her er Pelle. Flot sejr. Jeg har det super godt lige nu. Jeg har en fed følelse på. Rejste du det også herfra? Tillykke til Bo og Helle. Tillykke til, at I er aftenens vinder af Det er godt, ikke? Nej, jeg skal se det! Hold kæft! Så skal I med! Så skal I med! I hvert fald En løgn! også 2 vindere blev det altså til. Nej! Den stod i oliventypernes, forhørtes og bobkattens tegn. Jeg lover at være tilbage med Hold aftale, det er ikke Sådan der.
Rigtig mange spillede med derhjemme, og det blev i dag Rikke Gadegaard fra Solbjerg. Tillykke til dig. Du vandt gavekortet. Og Sofie, hun har skrevet til mig. Spil med på fredag, og hvad skal det Tillykke, Hvad sagde jeg eftermiddag? Hvad sagde jeg eftermiddag? Du har taget røven på mig. Sagde jeg ikke det? På hans hjemmebane. Nej, du spurgte om 100.000, det sagde jeg nej til. I det våde element. Og til mountainbiking og ridning i skoven. Ballet, Hvor mange penge har I så fået hver? mod et bakkende bil. Vi har vundet 50.000 plus gevinstskat, ikke? Gevinstskat. Har du lyst til at undersøge, hvilke ting der... Har I aftalt, at I ikke vil sige noget til mig? Tak. Hvis du